fuck hende. Mit navn, hvor jeg følger. Mit navn, Mads Daggaard, det kan man bare ikke finde. Når man søger på det, man på Facebook, kommer det bare helt lidt op. Så kommer der bare sådan 100, mere end 100 personer op. Som her, Mads. Jeg kan ikke tage mad på mig, med mig. Skal du have en bøf og slip? Au! Ja, tak. Jeg har smidt dig en bøf, og så slår du mig ned. Jeg glæder til, at det står stadig, du er en bygger på min skærm. Nå, tak. Har du en mere? Ja, jeg har mange. Jeg har... Jeg vil have en bøf! En til, bare en til. Der var mere kul. Don't hurt me. I know, like... Hvad har du lavet med det jern, du har fået, Sip? Sip. Hvorfor gad du ikke have den sidste bøf? Så tager jeg den der bare. Jeg tror altså, at vi er relukker. Jeg har fundet en ven. Har du fundet en ven? Prøv at kigge herovre til inventaret. Awww, we gotta... No! Why you do that? You're so mean. Jamen, jeg gerne have glæder igen, Mads. Eller ligger det i din kiste? Hvad? Mit læder! Du har mit læder! Nej, jeg har ikke dit læder. Hallo, slå mig af med det der. Jeg gider dig 25 læder. Okay. Nej, jeg har 26 læder her. Værsgo. Og der, vi skal bruge det til bogreoler, så... Nej, vi skal ikke. Vi skal bruge det til sadler. Ja, okay. Hvor må du finde hesten? Jeg fik til at slagte dem alle sammen. Game mode. Du ved ikke engang, hvor god en hest er, Victor. Det er så godt med den, man lige har. Du ved godt, de har forskellige evner, bare så du ved det. Ja, og man kan også have det, sine ting på dem, så man kan have sådan en inventory. Æsel. Ja, sådan æsel. Og man kan også have diamond armor på. Du skal have et æsel blandet med en hest, Victor. Ja. Det vil passe godt. Så kan man, så hører bare sådan en klam. Det der, det er et æsel. That's a donkey. Så skal du lave hest samtidig. 1, 2, 3. Det gik ikke så godt. Er du held for æslet? Jeg nakker æslet. Oh, you don't kill it. Victor, hvis du ser nogle heste, så bare lad være med at dræbe dem. Okay. Jeg har fundet Jack-O-Lantern. It's Halloween. Oh, maybe no. Så kan vi farme. Det går ninja. Nogen der også spiller Black Ops? Nej. Jeg har 64 Stonebrick Stairs. Hvad? Victor, nu bliver du nødt til at komme hjem, for nu bliver det nat. Og jeg overgår ikke at flakke zombie igen. Nej, så lad være. Og du skal ikke gøre det nu. Jeg er klippet til Victor. Gå nu væk. Jeg dræber dig. Gå væk med dig. Jeg har ikke du ringer. Hit bare, Victor. Hallo, Sip, må jeg låne 3 jern? Jeg giver dig tilbage dobbelt så meget. Ja, Victor. Fuck, skal jeg med sådan en græsker? Du skal have det på hovedet. Hallo, Sip, jeg låner 3 jern, okay? Jeg giver det dobbelt så meget tilbage. Nå, men Sip, jeg smider ud af det der vandfald. Nej! Jo. Victor. Jeg skal ikke bruge den til noget. Og jeg skal klippe nogle får, jeg kan godt fortælle jer. Åh, pumpkin. Jeg reloader lige min Minecraft. Pumpkins. We got some pumpkins. Lægger I også på den her server? Lidt, men ikke så meget. Nej, det er lidt forskelligt. Det kommer an på, hvor man er. Ja, Victor er virkelig langt. Oh, var det dernede, du var, Victor? Hvor nu? Den der kæmpe hul. Ja, er det med mig? Det kæmpe hul, der har jeg fundet mange ting. Jeg logger lige ind på Minecraft. Hej, hvor har du fundet det hul, mig, Sip? Jeg fandt det, hvor en kistemænd var. Ed. Undskyld. Sip. Undskyld. Alle sammen. Victor, vi gider ikke høre på det der.
Jeg gider vel hellere køre på det der, Mads. Altså, vi har skilt den til zombies ude foran vores dør. Gider du godt lade være med at smadre vores dør? Man skal bare stå og åbne og lukke døren, så kan de ikke gøre noget. Se, hvad jeg har. Creeper! Sip. Få ham væk. Og der er en udenfor. Jeg dræbte dem. Mads, se hvad jeg dræbte dem. Har du set? Prøv at komme og se mit værelse. Ja, du skal også lave at give dem nogen til mig, tak. Okay. Du holder bare zombierne væk, ikke også? Jeg er ikke ved dø! De rusher bare i en dør, når vi lukker den der dør, så... Og hvad? Ej, hvor er det smukt, Mads! Ja, ikke? No! Prøv at sætte din seng på! Ja, okay, hvis jeg sætter gulv og så seng ovenpå. Det kan man ikke. Sæt noget lort. Wow. Kan du ikke sætte på Facebook? Hvad? Kan du ikke lige disable zombie sagt? Jeg skal nok stå og dræbe den. Pas på! Au! Slå dig med en jernsværd lige i panden. Eller baghovedet. Du er da også dum. Ja. Cute! Creeper! Så længe du ikke logger en creeper hen til huset, ikke, så er jeg glad. Det skal jeg nok gøre, for jeg trænger. Så tager du holder dig væk, Victor. Jeg har bare sådan en tjæ. Det er spawn creeper. Så når vi kommer ind. Mads, det er ret dumt. Du har ikke nogen lys op på huset. Er der zombier deroppe? Det ved jeg ikke. Nej, præcis. Men der er en creeper deroppe. Okay. Det ordner vi, når det bliver dag. Du må altså snart tage at komme hjem, Victor. Ja. Jeg tager en creeper med ned til Victor. Og det er Mads, der. Kom, creeper. Creeper! Sip! Fuck af. Hallo, Sip, du skal ikke ødelægge mine fine ord. Der kommer to, der kommer tre! Nak dem! Jeg er lige faktisk lige i gang med noget her. Du dør om lidt, Sip. Creeper, kom hjem. Og det var ikke mig, jeg mente. Ryk dig lige, jeg skal lige sætte en træblok. Jeg har lavet et stort hul. Ja, du skaffede også noget cobblestone. Nu ser min ormehul bare kaldt. Jeg har to stacks cobblestone. Nu kom. Det var ikke mange. Ja, jeg er ikke mange, specielt lang tid. Jeg er bare lidt efter mad. Jeg har bare taget creamsmad med til en masse fin hul. Kom så, sæt, vi hjælper med hak. Ikke der! Eller vær med det der. Eller Sip, gør det lige ordentligt. Gå væk med det der. Uik! Åh, mine ører. Ej, ikke dine ører. Mine ører. Jeg ved ikke hvad. Nu er der mere paper! Det der, ikke? Det er karma. Så det er ja, karma, så det siger spar 2, mand. Jeg er væk fra... Væk fra mit ansigt. Hey. Jern. Ham. Hey. Hvorfor tager han altid mit ansigt? For helvede, der kommer en zombie mere. Ja, det er min hold, Mads. Det er min hold, jeg har lige trænet. Se, bare lad være lige nu, okay? Jeg dør af den næste zombie, og jeg har ikke flere svær. Jeg går ned til dig. Nej, jeg kan ikke komme op. TP? Mads? Nej, det er ikke så meget det. Mads? Sip. Mads? Bare lad være, Sip. Fuck, det er en fin en underhøj. Det er bare ret svært at komme op af. Er det en creeper? Nej, Sip. Det er to creepers. Det er bare sådan en grøn zombie, som springer i luften.
en grøn zombie, som springer i luften. Det eneste, jeg var, det eneste, jeg ikke forstod, det var måske det der med zombie. Hvem er der, der spiser gulerødder eller chips, eller hvad fuck det er? Jerome. Nej, det, han hedder Barker. Okay. Barker, Barker. Jeg tror, jeg dør på den her creeper. Skal jeg TB dig? Okay. Og pisse kan jeg ikke. Nej, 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 nej. Jeg dør bare. Hvad læger er jeg på? Au, dit lorthul! Nej! Lorthul! Hvad er det? Lortehul, det er sådan et, man laver lort ud af. Mit lortehul, eller hvad så? Jeg vidste ikke, du havde lavet sådan en drop zone, jeg falder, var det død. Nå, drop zone. Har du noget mad, tak? Ja, det har jeg. Så jeg har bare fået over mig med. Så kan jeg godt, har du det ikke stegt? Ha, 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 ha. Jo, jeg har. Jeg har 27 bøffer, og så 23 stegte svinekoteletter. Ja, det er zombier. So fuck you. Det hedder F-O. Fuck. Det er F-O-C-K. Fuck. Ja, fuck. Fuck. Alle andre mennesker, vi må ikke bande i det her, så. Fucking lortepis. Pik mig. Victor. Det er de bedste bandeord, du lige kunne komme op med, og du sagde kun ét. Zombie. Sip. Jeg chopper dig lige om lidt. Chop! Au! Au! Sip! Sip! Stop! Sip! Lad være med at tage mine ting. Sip, lad være med at tage mine ting. Jeg gør mig sådan ting med mig. Hvorfor skulle jeg dø, hva? Jeg kan ikke lide dig, smart. Åh, oh, hvor fanden er du henne? Du skal ikke tage mine ting, Victor. Nu kommer jeg jo til at tage dem. Ja, men det må du. Så må du give mig. Jeg havde ikke noget fermented spider-eye. Vi står bare slå ud i luften. Yes, jeg lavede bare lige... Jeg så dem bare komme. Skal du slå mig? Nej, det var ikke mig. Det var Victor. Det var sgu da ikke mig. Du skal ikke slå Mads. Det er hvad der sker ved at slå Mads. Jeg spawnede. Hvor er min seng? Har jeg taget min seng, Mads? Nej, jeg har ikke taget din seng. Åh, jeg har fået en jungle tempo. Åh, awesome. Så låner jeg lige dine ting imens. Maro, du skulle nok få dem tilbage. Hvem var det, der lige droppede en stegt svinebøf? Victor, vil du have hans bukser? Ej. Nej! Victor, kunne få dig sådan nogle underbukser på. Undskyld, det var kun meningen, at jeg skulle slå dig med hånden. Åh, gå nu væk! Det var en zombie! Hold nu kæft, det var jeg det ikke, mand. Det var det faktisk. Gå nu væk! Ja, det hul, som Mads har lavet, det kommer helt vildt mange zombier i på grund af mig. Fuck et skodhus, du har lavet alligevel. Hvorfor er nu et skodhus? Det minder mig en lorte zombie. What do you want, man? Huh? Shall I knock you? Shall I knock you? No, you shall not knock. Shall I kill? Skal jeg dræbe dig, man? Oh, der er jo for en lader lige 360 og pfff. Nej! 360 og pfff. Ej, skeletten! Det er det ting, jeg hader mest i Minecraft. Skelettens. Skodderkop. Skodderkop. Hallo Sip, vil du have guld, Sip? Jeg er gang med at finde diamond. Det var jeg også før. Men så ødelagde du min mine. Jeg laver altså en dør ned til min mine nu, for der kommer hele tiden zombier åbenbart. Jeg tror, det er nyt i Minecraft. Zombier, de skal bare løbe efter en. Ja. Victor, lad være med at dræbe foran, okay? Jeg giver dig sådan noget... Jeg giver dig noget sejt uld, hvis du lader være med det. Og hvad? Victor, vil du have nogle pil? Shut the fuck up. Jeg har 12 pil til. Ej, det er bare for sjov, simpelthen at rulle. Jeg har det ikke. Jeg er ikke rulle. Nå, tror I egentlig ikke, det er tid til at stoppe det her egentlig lidt? Ja. Nå. Jeg tror, jeg skal til at stoppe. Vi kan lige mine i 3 sekunder. Ej, jeg kan okay, ikke. Jeg laver lige et værelse ovenpå. Ja, ja. Hvordan er det, man laver en lem? En lem. Hyggeligt. Det er noget, Victor. Det var dårligt. Hvordan er det, man laver en lem? Hvordan er det nu, man laver en lem? Det kan jeg ikke huske.
Hvad mener du? En trapdoor? Hvad skal vi bruge en lem til? Jeg skal ligesom lave første etage. Ja, så skal vi jo nok bruge en stige til at komme op, skal du nok se. Jamen, jeg skal bruge en lem til at lukke døren. Nej. Du behøver jo ikke lukke døren. Jo, fordi jeg gider ikke have sådan nogle typer som jer derind. Og hvad? Insta-rage! Det havde jeg bare lyst til at sige. Sip, jeg samlede også lige din jernsko op. For helvede. Ja, vil du hellere have det despawner? Nej. Prøv at se, er det, ser mit ormehul ikke sejt ud? Eller så det ikke sejt ud? Hej Mads. Hey Sip her. Mads, jeg giver til dig. Hvad fik? Giv mig mine bukser! Pistons! You got your pants and your shoes. And your sword. Du har alt den. Yay, Sticky Pistons, fandt du andet? Alt det ligger foran mig. Jeg tror det ligger bag mig, men... Må jeg gerne med mine ting nu? Ja, du må godt få dine bukser. Hvem har min diamond iron sword og stone pickaxe? Fuck, hvor luksus alt det, du fandt, Sip. Hvor er min iron sword? Hvorhen? Det var inde i huset. Sprang du vores hus i luften? Jeg gjorde ikke, creeperen gjorde. Jeg var lige ved at lave, hvad det hedder. Hvem ved, hvor mit værelse? Iron sword? Så må du lige lappe huset, Victor. Og husk, jeg magter ikke at gøre det. Du skal ikke lappe huset i cobblestone, vel? Og du skal heller ikke bygge med cobblestone. Du skal bygge med træ. I de rigtige farver. Sip, vil du have noget brun gulv for det der, og noget hvidt gulv? Ej, det er ikke så meget, Victor. Det er fint. Jeg skal faktisk lige bruge noget træ. Jeg har ikke rigtig noget. Det er ikke meget det her. Det skal jeg nok reparere. Men Victor, har du min egen sort? Hvorfor skulle jeg have dem? Spørg bare. Jeg har det selv. For nogen har jeg brugt birketræ til at lave det der gulv? Ja, det har vi. Okay, det var ikke særlig meget, du sprang i luften. Jeg skal nok reparere det, du sprang i luften. Jeg sprang jo ikke i luften. Nej, men det der blev sprunget i luften, fordi at du sprang... Nå, vi mistede vores pumpkins. Jeg har dem. Nej, de ligger ind. Jeg tror, jeg har dem. Nej, jeg har dem ikke. Ja, men jeg har kun eller, to. Eller Sepp, vil du have noget brun gulv? Ja, tak. Hvad er brun gulv, man? Har du skidt? Måske. Jeg rager lige. Jeg skød i min bog. Ej, det lød dumt. Jeg tror, vi skal... Ja, det ved jeg godt. Jeg vil spille noget PvP. Ja, jeg skal lukke nu. Men jeg tror... Tror I ikke, det er tid til at sige tak for nu? Jo, hej hej. Hej hej! Iskold, hej hej. Og tak for Sebastian for at sige, at jeg kan spille online. Ses alle sammen. Blalalala. Jeg var lige til. Farvel. Hvorfor rendte jeg rundt med en seng? Det er den, jeg dræbte Mads mig. Du dræbte mig ikke med en seng. Jeg har fået. Overvej lige at rende rundt. Det her gør inden, hvis du render rundt, ikke? Godt. Og du har kaldt for eksempel dit svære bog. Altså af bue, ikke? Så står der, Saber was slain by bow. What? Nej, det hedder arrow, faktisk. Saber was slain by arrow. Nå, men jeg tror, vi siger farvel nu. Se. Ja, jeg gider ikke sige. Hvem, Mads? Er Mads? Minis? Jeg skal kalde det minis. Ja. Men kan, du har set... Min subscribers, det er minis. Ja, Mads, du har godt set Mickey Mouse, ikke? Er du bare det, ikke? Jo. Hans kæreste, det er mini. Ja, det ved jeg godt. Så vi kalder det minis. Gå væk med dig. Hey, rolig nu. Nå, vi stopper her. Ses. Hey. Ud med dig. Hey, rolig nu. Ud. Jeg kan ikke komme ned sådan der. Rolig nu. Mads. Nå, ses alle sammen. Ses minis. Mini. Ses for 10. gang, eller hvad vi nu siger det. 11. gang, ses. Ses. Husk at like og subscribe, hvis I har lyst altså. Og fave. Nej, lad være. Ses. Jo, Saber Fishes HD Saber. Ses. Jeg fik den sidste ses. Ha. Ses.